Afslutningsvis på den her stribe af videoer, jeg nu har lavet med Danny for Sax, der har Danny smidt om sig med forskellige fagtermer og flotte udtryk, som jeg personligt ikke er helt klar over, hvad betyder alle sammen. Så jeg synes lige, at Danny en gang for alle skal prøve at gå igennem nogle af de udtryk, vi kan støde på hos grejhandleren eller på Sax's hjemmeside, eller hvor man nu kigger, når man er ude og kigge efter et nyt stykke optik. Så Danny, prøv lige at fortælle, hvad det er for nogle begreber og specifikationer, som vi skal kigge efter og holde øje med. Der er flere ting i det. Nu tager jeg lige et af produkterne op, og ja. Det er lidt nemmere at vise det på den. Ja. Når vi snakker omkring optik, ja. Så er det sådan, at alle sammen ved, at en håndkikkert har en dioptrianstilling. Det samme har en refrakikkert. Så det første, vi egentlig skal gøre, når vi er ude og købe vores refrakikkert, før vi begynder at indskyde noget alt muligt, ja. Det første, vi gør, første gang, vi kigger igennem vores refrakikkert, det er faktisk at fokusere på en hvid bag. Ja. Og så bruger vi dioptrieindstillingen, som sidder på okulardelen, ja. På kikkerten. Dioptrieindstillingen er den, der sidder foran her, som du kan dreje på. Ja. Mange tror fejlagtigt, at man bruger den til at stille billedet skarpt. Det gør man ikke. Du bruger den til at stille trådkorset skarpt. Okay. Så første gang, du tager din kikkert op, så fokuserer du på en hvid bagvæg, og så ja. Drejer du dioptrien ind til trådkorset står skarpt. Okay. Når trådkorset står skarpt, så er du egentlig indstillet kikkerten til dine øjne. Ja. Det skal jo lige siges. Under praktisk jagt, nu har jeg været i Afrika sammen med min far, og vi skulle låne en riffel med tilhørende optik. Vi havde tydeligvis meget, meget, meget forskellige øjne, så i en jagtsituation, hvor han smider riflen hen til mig, og jeg er en helte, nu skal skyde, jamen der kan jeg jo ingenting se. Fordi han har stillet dioptrien til sine øjne, og trådkorset var nærmest ikke tilstedeværende for mig. Så det har altså en stor betydning at få en styr på. Det er en af tingene. En anden ting, som vi kan støde på, der er rigtig mange, der snakker om det, men det er ikke alle, der ved, hvad det er. Det er parallaksejustering. Ja. Parallaksejustering findes på nogle sigt.